Avanceret videoovervågning breder sig over hele kloden. Eksperter spår, at verdensmarkedet vil vokse omkring 50% om året frem mod 2010. I år 2005 der omsatte branchen for 2,3 milliarder kroner. Men allerede i 2010 der ventes omsætningen at runde 17 milliarder kroner. Og et dansk firma ventes at tage den største bid af kagen. Der bliver holdt godt øje med deltagerne fra sikkerhedsbranchen, som er samlet til international konference i København. Ikke så mærkeligt, for den handler om digital videoovervågning. Ja, vi forventer, at det her marked vil udvikle sig nærmest eksplosivt. Det med at kombinere videoovervågning med intelligens, jamen det er fremtiden. Danske Milestone sidder lige nu på 9% af verdensmarkedet for digital videoovervågning. Og et af firmaets trækplastre er et system, som for eksempel kan sikre mod biltyverier. Jeg kommer kørende her i min Passat stationcar, og så registrerer kameraet og nummerpladen og mit ansigt, og så går bomben op. Når jeg så skal ud igen af parkeringshuset, kommer jeg trillende i min Passat stationcar. Kameraet genkender nummerpladen og mit ansigt, og så bliver jeg lukket ud. Markedet boomer over hele verden lige nu, men det er i Sydsverige og her i Danmark en række af verdens førende virksomheder er koncentreret. Så vi har tekniskt kunnande och vi har bra utbildade ingenjörer och vi har sedan tidigare företag och miljöer som har gjort att den här typen av företag har kommit fram. Sen tror jag också att vi har en hemmamarknad som är ganska öppen för nya säkerhetslösningar. Tidligere blev videoovervågning optaget på bånd, men nu foregår det hele med digitale kameraer og kan derfor kombineres med intelligente computere. Det blir svårare att vara kriminell därför att man kommer att vara övervakad en större del av sin brottsliga tid och man kommer vara lättare att bli igenkänd.